Jeg er til tandlæge igen i dag. Er der ingen fra 3. D, der mødt op? Jeg tror, vi kommer lidt senere. 3. D på GHG. Hele verden venter. Nu er vi studenter. 3. D, hvad skal der ske? Hele verden venter. Nu er vi studenter. Mødepligt, vi fejler. Eksamenerne, vi nailer. Snittet er på 0-2. Fuck det, bruger penge på din arbo. Hver torsdag er vi på kloppen. Fredag ikke helt på toppen. Fuck det, nu er vi studenter. Talian kunne ikke være nemmere. 3. D var altså så artig. Swing, buser, afterparty. Eksamenerne, dem klarer vi. Skud ud til Tina og jeg. 3. D var altså så artig. Swing, buser, afterparty. Eksamenerne, dem klarer vi. Skud ud til Tina og jeg. 3. D på GHG. Hele verden venter. Nu er vi studenter. 3. D, hvad skal der ske? Laver damer og fyre. Runden i kant, det er os der styrer. Janne ringer, Bjarne holder. 3. D kommer. Den sidste tid, nu er det slutspurten. Men vi ses stadig på kurten. Rammer flår med bassarm. 3. D har alt charm. 3. D var altså så artig. Swing, buser, afterparty. Eksamenerne, dem klarer vi. Skud ud til Tina og jeg. 3. D var altså så artig. Swing, buser, afterparty. Eksamenerne, dem klarer vi. Skud ud til Tina og jeg. 3. D